Jeg filmer nu. Ja, bare film. Ja. Fucking sygt, mand. Ved du hvad? Kom her. Nej, lad være. Nej, ikke der. Det er sygt, det der. Se, det sneer alle sammen. Men det er for hårdt. Okay. Jeg håber ikke smør rundt. Øj, hvor er det sjovt. Jeg er kold. Det er dejligt snevejr, er det. Det sneer. Det er sne. Er det bare vand? Kæft, hvor Kæft, hvor bare stop.